Jeg startede med at komme med et 2-tal, og så nu har jeg lige fået 12 i mundtligt. Så. Jeg går her, fordi at, jeg var ordblind, og jeg gik på min gamle skole, hvor at jeg havde det ikke, de kørte ikke rigtigt. Jeg var ikke så god til at sidde stille, jeg var ikke så god til at komme til time. Jeg kunne ikke rigtig lære noget der. Det er det der med, at vi får lov til selv at lære, at vi får selv lov til at bestemme, hvad vi vil. Man gider ikke gå ind til en time, hvor en lærer står og siger, det skal du bare. Men vi får selv lov til at bestemme, og det tror jeg er meget motiverende. Og undervisningen er meget livlig. Vi har smartboards, og næste år får vi iPads. Så det bliver meget mere livligt, det bliver meget mere spændende for os unge at lære. Bare det der med min karakter i dansk, det er på et år, det er sket. Jeg blev konstateret dårligt stavende i 4. klasse, og fra 4. til 8. klasse, der har de ikke kunne gøre noget. Og der er gået et år, og jeg har gået så mange karakterer op. Det er helt vildt. Der er ikke det der med grupper. Jo, selvfølgelig går man rundt i grupper, men det er ikke kliker. Man er ikke det sorte får. Man er ikke forkert på nogen måde. Tit så var det, at man skulle være en anden, som man slet ikke var, for at passe ind. Det er man ikke her. Her kan man være helt sin egen. Man kan bare være sig selv, og det er rigtig dejligt. Det er ikke et svagt punkt, at man ikke kan finde ud af at stave. Det er måske bare et plus, fordi hvis du ikke kan finde ud af at stave, så kan du finde ud af noget andet. Og alle ting, alle dårlige ting, de fører til noget godt et eller andet sted. Jeg kunne ikke stave, nu har jeg lige fået 12. Man kan så meget, selvom man ikke tror på det, og det lærer man bare, og det vil jeg gerne ud at vise, hvad jeg har været igennem, og det vil jeg gerne give videre til andre. Så jeg tænker nu på at være efterskolelærer, i stedet for at være pædagog. Så det har jeg tænkt.